Nu har jeg set billeder fra Henrik Wallille, og det er to drupper vand. Det er lidt ligesom om, jamen, jeg har ikke, det har jeg ikke noget med at gøre. Det er helt vildt. Jeg var arbejde i Elgiganten. Hvad skal du lave der? Vi sælger kun elektronik. Så trykker jeg på den her, eller? Men Henrik kan også gøre elektronik, kan han ikke det? Jo. Sådan. Så kan du så billeder også i stedet for. Det virker! Lykke det. Nu er det dig, der er fotografen, hva'? Ej, måske lige lidt tæt på. Det er en pool. Kan du se, om du ligner Henrik? Ligner en anden? Det kan jeg. Gør du det? Flat skæg. Tror du, du får et godt skæg også? Mhm.